Hej, mit navn det er Morten Boutrup. Jeg er en mangeårig erhvervsleder, der har beskæftiget mig med en bred vifte af brancher og jobs. Endvidere har jeg prøvet både at være iværksætter, men også at være rådgiver for mange af dem. Er du også en af dem, der drømmer om at få din egen forretning? Ikke længere noget med at have et arbejde, hvor du skal underordne dig en, der vil bestemme det hele. Ikke noget med, at andre tjener kassen på det, du vil lave. Ikke noget med, at andre stjæler dit job. Ikke noget med, og jeg kunne blive ved. Men er du lidt bange for drømmen, fordi du ikke kan overskue at være din egen herre? Ikke at kunne overskue, at du skal have langt flere kasketter på samtidig? Ikke at kunne overskue, at du en dag i opstarten måske skal sælge Teslaen og købe en Panda? Ikke at kunne overskue at ringe ud til kunder og få dem overbevist om, at din ydelse er den bedste, de kan vælge? Og jeg kunne blive ved. Mange gange skyldes det en grad af uvidenhed. Du ser angsten foran dig, men du ved ikke, hvordan du skal takle den. Hver gang du tænker tanken og får duften af succes i din næse, bliver du samtidig ramt af smagen af fiasko i din mund. Måske kunne du løse det ved at finde hemmeligheden bag ved det at opbygge sin egen virksomhed. Måske handler det blot om at få håndteret uvidenheden ved at sætte sig ind i tingene på en struktureret måde. Det er det, vi har fokus på i iværksætterakademiet. Vi hjælper dig med at sætte dig ind i at opbygge en virksomhed, drive en virksomhed og vise vejen til succes.